Godmorgen og velkommen til den her vlog. Jeg er lige nu i Sydfrankrig. Hvis I kan se min sidste vlog, så er Louise, Madsen og jeg lige nu på krydstogt i en uge med Costa Cruises reklame. Den her video er ikke en reklame for det, men turen er en work trip-agtigt. Og vi tog afsted fredag, og så landede vi i Rom. Sejlede vi fra en by, der ligger tæt på Rom, til Savona, som vi var i går. Og så sejlede vi fra Savona til Marseille, som er en by i Sydfrankrig. Og her er vi nu. Og jeg tror, vi er ved at ligge ind til havn, så det er meget spændende. Og jeg elsker Frankrig, og jeg elsker Paris, og jeg... Ja, så jeg har glædet mig til den her tur. Jeg glæder mig også fucking meget, fordi måske skal vi til Barcelona, og jeg elsker også bare Barcelona, så det bliver godt. Men jeg vågnede mig selv her klokken 7, tror jeg, var jeg åbnede øjnene, og så fik jeg bare sol i bøtten. Og så gik jeg ud på min balcony, og så var jeg bare sådan, det her, det er det smukkeste view. Lige nu er det ikke så pænt, fordi vi holder til, hvor der bare sådan er sygt meget sådan havne-vibes, altså kraner og container og sådan noget. Men jeg viser det lige alligevel. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil tage jer med i dag, og så måske også i morgen. Der er mega mange ting, der er planlagt på den her tur, altså nogle ting. Men i dag er der ikke så mange ting, der er planlagt, og det tror jeg heller ikke, der er i morgen faktisk. Så det kunne godt være, at jeg tog jer med både i dag og i morgen, men nu må vi lige se på det. Men skal jeg bare lige vise jer mit view? Jeg håber, det var nok forklaring. Jeg er i hvert fald på krydstogt fri. Lige nu er det som sagt ikke så romantisk, men da vi sejlede ind sådan ude ved havet og kunne se i byen, der var det så flot. Wow. Og så har de sådan et skilt der, hvor der står Marseille. Og jeg tror, at vi skal køre med en bus herfra og så ind til sådan en stor by i Marseille. Jeg tænker lige at lave en roomtour, så I kan se, hvor det er, jeg bor. Døren er der, og så kommer man ind, og så direkte til højre, så er der et badeværelse. Og det her badeværelse er bare mega luksus. Der er vask og plads til en shit, så der er et bad, og så der er et toilet. Det er bare perfekt, ligesom det skal være. Og så hvis man fortsætter ved gangen, så det her egentlig værelset. Så har jeg mine shoes. Der er en sofa her, hvor jeg har min kuffert. Så har jeg min seng, et lille desk og et fjernsyn, jeg ikke bruger. Og så her for enden har jeg min balcony. Og det er bare sådan, jeg er så glad for at have den her, fordi at ud om morgenen og bare se solen og vandet og høre bølgerne er bare fuldkommen. Det er bare priceless. Det er så lækkert. Jeg er som sagt næsten lige vågnet, og vi aftalte egentlig at sætte ud til klokken 8, men ja, jeg har vundet bare mig selv nu. Og der var så meget storm fast i nat. Det var helt sindssygt. Så jeg frygtede virkelig også, at det ville være der i nat, men det har været en så kort nat, at jeg i hvert fald ikke vågnede noget, så der har ikke været noget overhovedet. Nu synes jeg, at jeg har snakket nok, så lad os komme i gang med den her dag, og jeg tror, jeg ser det rigtigt i Marseille. Nu skal jeg have lidt makeup i bøtten. Skal man høre noget musik? Har vi nogen højtaler? Jeg er faktisk tyngd, der hedder dårlig lyd. Jeg skal til Hans Philip koncert her i midt april, og jeg glæder mig så meget. Jeg fik da min kæreste julegave, og jeg er bare så stor Hans Philip fan. Jeg hører alt hans musik. Jeg har set ham live en gang før, jeg så ham på Aya Sound, og jeg zonede bare ud. Jeg har lagt makeup, og nu står jeg faktisk ikke og ved, hvilke øreringe jeg skal tage i. Jeg har altid den her hængende tutlut på fra Jane König i nummer 2 øre. Men jeg har lige prøvet at tage den her hængende tutlut på fra Maria Black. Og jeg synes faktisk, det er vildt cute. Jeg ved ikke, om jeg vil det. Eller sådan, er det ikke meget cute? Eller er jeg helt off, men på den anden side, så kan jeg høre det der du tingel. Jeg kan høre den her lyd. Den kan jeg høre ret meget, fordi det jo clasher hinanden. Når jeg har fundet ud af det, så kommer jeg lige tilbage, og så tror jeg, at jeg lige skal høre Louise, hvor hun er i processen. Nå, venner, jeg skal lige sætte det her kamera, så det ikke vil. Jeg er i gang med at finde ud af, hvad jeg skal have på, og jeg har min denim her, der har jeans på. Og jeg havde faktisk først tænkt, at jeg ville have min denimjakke på fra COS. Men nu er jeg sådan lidt, om jeg bare skal tage min største hoodie på. Boom, boom, big, marbi, cheesecake. Nå, det kan det. Jeg tror måske faktisk, at jeg bare tager min jeans på. Den synes jeg er lidt rar på lige nu. Og så har jeg købt den her taske. Se nu her, venner. Så har jeg købt den her taske i Uniqlo, som synes er genial. Nu er der ikke noget i den, vel? Men det er sådan en crush body. Og så, ja, I kan godt fornemme den. Så sidder den bare her og chiller. Men nu tror jeg faktisk, at jeg skal ud og mødes med Louise, så nu vil jeg lige få røven fedtet afsted. Hello. Hello. Nu skal vi ned til breakfast. Det her, det er buffeten. Og vi har lige taget vores mad og juice. Så er der breakfast. Vi har fået spist morgenmad, og nu tror jeg, at vi skal ind til Marseille. Vi skal ned og finde en shuttlebus, og så skal vi køre, jeg tror, det tager sådan noget 20 minutter at køre ind. Og så skal vi være service i
Southern France. Er det ikke sygt Sydfrankrig, det her? Det er lidt Sydfrankrig. Ej, jeg føler, at Sydfrankrig er meget sådan romantiseret. Det er sådan South of France. Yeah, yeah. Det er meget sådan... Så skal vi ud af skibet. Kæmpe skib, by the way. Kæmpe skib. Ja, det er eddermame stort, det her skib. Tænk, vi går på det her. Nu skal vi prøve at finde en bus. Nå, jamen det kan da godt være. Vi er i bussen, og vi skal til Marseille. Og det er en luksusbus. Prøv at se, kan jeg sidde. Det er sådan en Ferrari-bus. Ja. Ja, det er det faktisk. Vi er ankommet til Marseille, og her er så varmt. Og vi går lige nu ned ved havnen og bare chiller. Og det der, det er det højeste punkt i Marseille, har vi fået fortalt af TikTok. Det er sjovt, der er mange, der sådan har vinterjakker på her. Ja, og vi sveder. Og vi sveder. Det er sådan, det er jo koldt for dem. Ja, nu er vi smidt tåret. Vi kunne ikke holde det ud. Vi har det for varmt. Prøv lige at se det her cute sved. Det går sådan op ad bakken. Så lige nu, der er et lille tog. Ellers er der bare sidegader på sidegader. Vi har sat os på en plads, som er mega cool. Der er graffiti overalt og bare hygger og drikker kaffe. Og... Der er lidt Christiane vibes. Ja, der er mega Christiane vibes, men også alligevel ikke, fordi det er bare sådan en plads. Jeg kan lige filme den bagefter. Og jeg har bestilt en café au lait, og Louise skal have en varm kakao, og så drikker vi noget vand. Og nu til vores kaffe. Vi har lige bestilt noget mad, og det er en eller anden pizza med noget stracciatella og aubergine. Det ligner altså også artisk godt, det der. Den ser så god ud. Den ser virkelig god ud. Så nu skal vi frode. Vi har spist, og nu tror jeg bare, at vi sidder og drikker vores vand færdigt. Og så skal vi selvfølgelig lige betale. Og så ved jeg ikke, om vi skal stroll lidt, men det er bare så rart at sidde her i solen. Jeg har til gengæld ikke solcreme på i min arm. Men jeg ved heller ikke, om UV er så kraftigt. Men altså, jeg er meget sådan en solcremestype. Jeg har solcreme i fjes. Nå, vi er på 4. Ej, så får jeg da en lille rød skulder i morgen. Det ved jeg bare, jeg gør. Vi er gået fra restauranten, og det var så rart bare at sidde og chille. Nu går vi rundt i gader og stræder. Er det ikke bare det, tror du? Jo. Altså, vi tjekker byen ud. Ja. Det er sådan en lidt faldefærdig by sted. Jeg får lidt sådan Christiania Berliner vibes. Ja. Vi har købt en masse sweets inde i en lille sådan, ja, lokal bager-agtigt. Ja, og hun var hjernedød søde hende, der betjente os. Hun var så søde hende, der betjente os, og vi fik alt muligt gratis. Hun var sygt sød. Ja, så hende elsker vi. Ja, vi elsker hende. Ja, vi elsker dig. Vi har sat os på en plads. Var det den der, hun... Nå, men jeg ved ikke, der skulle ikke om... Det kan godt være, det ikke er limon. Det ligner, der er noget chokolade. Ja, skal jeg prøve? Mm. Okay, skal vi smage? Det er sådan hårdt, det der nede i midten. Det har i hvert fald noget berry. Men det er ikke noget for mig. Er det? Det er for sødt. Er det? Ja. Ej, elsker. Jeg har bestilt en lille citronmeringe, fordi det er sådan en y-kage, eller en af dem. Og så gav hun mig også hendes yndlingskage. Sådan der. Skal vi ikke begge to smage hendes yndlingskage? Jo. Altså, det var så billigt. Ja, vi har givet under 70 kroner for alt det her. Vi har også fået en cookie og vand og sådan noget. Er den god? Det der limonkød er bare fucking lækkert. Ej, det skal vi smage. Nå, du kan slet ikke se en skid. Citron må det gå. Ja. Ej, god. Fucking lækkert. Det man får det der sure, det gør jeg så godt lige. Mm. Loving it. Vi sidder bare på en lille plads og spiser lidt kage og drikker lidt vand. Og så tror jeg, vi vil også bare stroll lidt videre og så ramme en bus på et tidspunkt. Mm. Jeg føler slet ikke, at vi bor på et skib lige nu. Føler du det? Nej. Det er bare mærkeligt, at man så skal man tilbage på en båd. Og man skal igennem sådan security hver gang, man skal ind på skibet og af med sin taske og ind fuldkommen ligesom i lufthavnen. Yeah. Så det er meget nice. Så sådan, ja, der er sygt meget control. Vi er lige kommet tilbage til skibet, og nu tror jeg, at Louise og jeg ligger ned i buffeten og skal have noget frugt. Så det gør vi lige, og så tror jeg, vi skal ligge heroppe og bare se sådan rumkonspirationsteorier. Men jeg hopper lige hen og banker på hendes dør. Så er der snack med denne her udsigt. Det ser jo helt crazy ud. Det ligner noget fra en film. Hey, Emilia's vlog. Emilia lige ind og hente en kniv, så nu har jeg lige jer her. When you see this, Emilia, it's very cozy to be on vacation with you. Ej, det er sgu hyggeligt. Og nu vil jeg lige spise en pølse. Louise har fået nogle vouchers på massage, så hun har fået 2. Tusind tak for gaven. Så nu skal vi ind og se, om vi kan få noget massage. Nå, vi skal ikke have massage i dag, men Louise har vist booket noget til i morgen kl. 8. Og det var lidt
pricey, så jeg sprang fra. Men jeg fik den ned 140 ja. Til 89. Ja. Nu tager vi lige nogle billeder, fordi det skal jo også klares. Regarding the disembarkation procedure. Det her, det er solnedgangen. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Men den er basically gået ned. Det ser så magisk ud. Det er helt vanvittigt, og det ser bare endnu vildere ud i virkeligheden. Og så ligger kysten derinde. Det hedder det vel, en kyst. Ej, det er så flot. Men nu er den altså også ved at være godt nede, den der sol i stralen. Jeg ved faktisk ikke, hvad vores plan er. Vi har bare ligget vores hotelværelse og set en konspirationsteori. Skal vi lukke ikke sætte den der video færdig? Jo. Hun har lige haft lidt ondt i maven, så hun lige puttet knytnæver ind. Et tip, hvis I har sådan en oppustet mave, ondt i maven, så skal I lægge jer på maven. Du lige vise det. Ja, okay, så I lægger jer på maven, og så har I sådan jeres knytnæver her, hvor det går ondt. Så sådan her. Du er altså en grinebider. Det må jeg tit at vide. Underlig. Vi har lige gået på Mars og Jupiter. Det er også sådan, de ser ud, fordi Mars er deroppe, Jupiter er hernede, og solen er der. Ja, præcis. Og så ligger hvad? Merkur lige under. Lige under solen ligger Merkur lige nu. Det er altså ret sygt. Vi kan se planeterne derude. Jeg har altid bare troet, det var sådan altså stjerner, men det vidder lidt planeterne. Det er min nye yndlingsapp. Og hvad hedder den? Den hedder Skyview. Skyview. Der er ikke noget internet herude, så vi prøver at se The Conspiracy Theories af Shane Dawson. Og jeg tror, vi skal have sushi. Skal vi gøre det nu? Ja, skal vi ikke sådan? Klokken er hvad? Skal vi bare gå op i joggingtøj? Eller tror du, at... Ej, det kan vi da godt, kan vi ikke? Jeg har lyst. Ja, det har jeg også, ja. Vi går op og spiser sushi i joggingtøj. Ja, ej, kom. Nu har jeg lyst til sushi. Ja, sushi. Ja, måske. Vi har sat os nede i sushi-baren, og vi har lige bestilt sushi ad libitum. Så det venter vi på, og så sidder vi og ser på et tv-show. Vi tror, der kommer noget senere her, for det var der også i går, og det var ret sjovt. Og vi har ret gode pladser nu. Så har vi fået sushi, og vi skal færdiggøre den her, for vi vil få noget mere. Men jeg kan ikke lide noget af det her. Kan du godt lide tangsalat? Ikke en tangsalat, det smager måge. Nej. Vi har meldt os til bingo, så nu skal vi spille bingo. Nå, der er vist nogen, der har vundet. Og jeg mangler kun én. Vi har været nede til show, som I lige har set. Og nu skal vi op på værelset og... Storke. Vi skal op og storke. Alle de andre, der er med på den her tur, fordi vi er sådan helt influencer. Hold der er på den her tur, og alle vi er de eneste danskere. Så der er et par svenskere, så der er vildt mange fra sådan noget Serbien og... Ja. Alt muligt. Og der er en, hun har sådan den sødeste baby, jeg kan faktisk ikke. Og det ligner lidt en trold. Men den er god trold, altså. Ja. En sød, sådan, en sød lille trold. Hun er sådan der, nu. Ja, hun vinker og sådan noget. Hun er så cute. Ja, så vi skal lige hen og stalk dem og se, hvad de har lagt op på den her tur. Jeg har gjort mig sengeklar, og jeg skal synes i seng klokken den er 11 eller noget. Jeg er mega træt. Louise har ventet sig selv, og jeg er synes blevet lidt rød på min skulder i dag. Jeg går normalt meget med solcreme, så... Jeg føler, det er god nok. Men jeg tænker, at jeg tager jer med enten i morgen, hvor vi skal til Barcelona, eller i overmorgen, hvor vi skal til Palma de Mallorca. Jeg ved det ikke helt endnu. Jeg håber, I synes, i dag var hyggeligt at se med på. Morning. Jeg er lige vågnet klokken 7:30, og jeg er faktisk virkelig, virkelig træt. Men jeg så bare, solen skinnede ind på værelset, så var jeg sådan, I gotta see this, fordi vi bare så nu. Og vi er ikke helt inde ved havnen endnu, men jeg var nødt til at se sådan udsigten til Barcelona. Prøv lige at se det her, hvor det er flot. Jeg kan sådan kende det fra vandet i, det er ret sjovt. Nu stiller jeg mig lige ned af det her i 2 sekunder. Nå, jeg har lige lagt mig i min seng, og jeg har åbent alt en dør, så jeg bare kan sådan høre lyden af havet. Og jeg tror, vi er inde ved land her nu. Men ja, vi er i Barcelona nu, og jeg skal lige ligge til, fordi Louise har en massage her nu. Og hun er faktisk færdig i min time, og skal hun lige hjem og i bad og sådan noget. Jeg har lige været i bad, og nu tænker jeg at tage noget makeup på. Og så tror jeg faktisk, at jeg laver en slikheste her i dag, så det kan jeg altså lige vise jer, hvordan jeg gør. For det har jeg også fået nogle spørgsmål på. Og det er nemt, så det tænker jeg lige så godt kan vise jer. Men nu tager jeg noget makeup på, og så ses vi lige om 2 sekunder. Jeg er færdig med at tage makeup på. En god glam. Jeg har fucking god makeup på den her tur. Det ligger bare som smurt
på huden. Men jeg tænker lige at finde mig et outfit, og jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg vil have på. Og så laver jeg nok sleekhår bagefter, for jeg føler, at man kun kan lave sleekhår, når man har tøjet på. Jeg vil gerne lige ægte vise det her glow. Og jeg tror seriøst, en af the keys er at putte solcreme på, fordi at det er bare work. Nå, jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad tøj jeg tager på, og jeg kan lige vise til, når jeg har lavet mit slick hair. Så det jeg gør, det er, at jeg selvfølgelig vasker mine hænder. Så gør jeg faktisk mit hår lidt vådt, fordi det har jeg hørt skulle være det bedste at gøre. Så tager jeg en hårbørste til lige op her midten igennem. Så har jeg lavet en midterskilning. Så har jeg taget gel med den her lille bøtte, og det er Eco Gel, den røde fra normal. Så kører jeg det bare sådan her ind, flader det ud på mine håndflader, og så presser jeg det sådan ind i håret. Gud, jeg har ikke hårspray med. Nå. Så har jeg sådan en her hårbørste. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvor den er fra. Noget siger mig, at den hedder Mason et eller andet. Men den har både det der fehår, eller hvad man kalder det. Og så har den dem her, som ligesom rær igennem håret. Jeg har sådan en rigtig hestebørste derhjemme. Men jeg kunne ikke lige have tre hårbørster med. Og så rær jeg faktisk bare sådan her hen. Og så tager jeg sådan nogle her små hårelastikker, fordi de holder ret godt fast på håret, føler jeg. De er også bare for normale. Putter min hestehale der, hvor jeg vil have hestehalen, og så tager jeg lidt gel også om i nakken. Der må man også godt lige have lidt vådt hår, det har jeg ikke, men der må man gerne. Så skal du faktisk bare ræde den, til du synes, den er pæn. Og du vil virkelig presse ind på din hovedbund. Det gør ikke ondt eller noget overhovedet. Jeg føler, det er meget forskelligt fra menneske til menneske, hvordan de laver deres slik her. Og sørg ligesom for, at der kommer mindst buler som overhovedet muligt. Nu føler jeg, at min hestehale ser ud, som den skal, og så tager jeg to af de her elastikker. Jeg plejer faktisk bare at bruge en, men jeg vil gerne secure den dag. Og så tager jeg bare en normal hårelastik, hvis nu de der skulle knække, for det kan de godt sådan nogle. Og så synes jeg tit, man får sådan nogle små buler, men det er det, man kan glatte den der anden børste ud med, men den har jeg altså ikke. Men nu tager jeg noget ekstra gel på mine hænder, og så kører jeg det bare sådan her, fordi jeg har ikke noget hårspray. Så har jeg formået at lave mit sleek hår. Og så har jeg min hestehale her, som er ret fyldig, og det kan jeg godt lide, når jeg har det hår, så man ikke ser sådan helt skældet ud. Nå, Louise er blevet færdig med massage, så vi hopper ned og spiser noget morgenmad. Det er sjovt, altså det er mærkeligt med det på skib. Jeg elsker det, jeg synes. Jeg havde ikke troet, jeg ville elske det så meget, som jeg elsker det. Jeg synes, det er så fedt, og skibet er så flot. Massage mousse, var det dejligt? Åh, jeg er misundelig. Så er der breakfast. Jeg har taget round 2 æg og bacon, fordi det smager bare godt. Vi har lidt forskelligt tøj på i dag. Hot and cold. Jeg tager chancen. Jeg tror, det er 20 grader, så. Jeg er en pussy. Så er vi ude af skibet igen. Det kan godt være, du har taget helt rigtigt tøj på, måske. Det ved ingen. Jeg kan ikke tage en beslutning. Jeg er jo Libra i stjernetegn. Yeah. Og vi kan ikke tage beslutninger. Nej, i hvert fald det feminine. Det feminine er Libras. Ja, og i det samme. Jeg har mange veninder, der er Libras. Ja, jeg får at sige det, du er så Libra. Jeg er sådan, jeg ved ikke, hvad det betyder. Vi er kommet frem i Barca, og jeg tror, jeg har taget lidt for meget tøj på. Jeg kan godt drikke en kaffe. Det er sjovt, fordi at da jeg var i Barcelona sidst, så sad jeg lige der på det der bord og spiste med min kæreste og hans familie. Og da jeg var i Barcelona for mange år siden, så boede jeg lige rundt om hjørnet der, han til venstre. Det er altså sjovt. Så det er tredje gang i mit liv, jeg er på den her kirke. Bunny! Vi tuller lidt rundt, og vi har lige købt en nøglering til begge vores husbands. Vi er inde på sådan en kæmpe marked, og vi har købt jordbær med chokolade nu. Og smager det godt? Vi har sat os på en plads, som hedder Plaza Real. Der er bare så smukt, og vi skal have måske lidt snacks, og jeg kunne godt finde på at drikke lidt sangria, og måske noget vand, lidt kaffe. Sidde og chille her. Måske ligesom vi gjorde i går, hvor vi sad og chillede der i noget tid. Og der er meget varmere her i dag i Barcelona, end der var i Sydfrankrig i Marseille i går. Der er sådan en sommer her, altså. Louise har en nederdel og t-shirt på, og hun har det fint. Jeg har det fantastisk. Ja, vi har fået vores sangria og mit lille espresso shot her. Det er lidt krads, faktisk. Og jeg får sangria for første gang. Det smager godt, jeg kan lide det. Så har vi fået mad. Der er noget Iberien, et eller andet skinke. Og burrata og sådan noget cæsarsalat. Og nu skal vi bare gå og fære. Vi er inde i en sneakerbutik, som jeg var her i, da jeg var her i oktober måned med min kæreste og hans familie. Det var en sygt fed sneakerbutik, den hedder Food District. Vi er lige inde i Brandy Melville. Brandy Melville? Hvad siger man? Brandy Melville? Brandy Melville. Brandy Melville.
Og jeg har lige prøvet nogle ting, men jeg føler ikke, at det sad så godt. Så det er et no for me. Og nu går vi bare lidt rundt og småshopper lidt, tror jeg. Kigger, hvad der er. Vi har strollet lidt rundt her i Barcelona. Louise har fået en jakke. Ja, jeg har lige købt den her i Zara. Til 150 kroner billig eller sådan noget. Men vi skal være, hvis bussen om sådan en halv time magtigt. Og det har bare været en så god dag, bare at se, at vi er på sangria. Yeah. Det er sjovt, at jeg ikke er ligeglad med at filme her. Yeah. Det er jeg bedøvende med, men jeg skulle ikke gå sådan her i Danmark. Jeg er så sunshine. Ej, jeg glæder mig faktisk til, at vi skal til Palermo. Der har jeg aldrig været. Men der vlogger jeg altså ikke. This is the last vlog day. But Louise do. Så holder bussen lige derhenne. Vi er kommet tilbage til hotellet. Ej, hvad er det, jeg siger? Vi er kommet tilbage til skibet, og har været det i 20 minutter eller sådan noget. Og nu ligger jeg bare i min seng og slapper sig af for. Og jeg tror ikke, tænker, at Louise gør det samme. Og så tror jeg, vi skal mødes, når vi skal have noget aftensmad. Ja, det er nogle lange dage, synes jeg, for man står så tidligt op. Så er vi på vej væk fra Barcelona. Jeg snakker lige sådan helt ind i kameraet, fordi der er fucking meget larm. Nu skal Louise og jeg bare spise pizza. Jeg håber altså de er gode. Jeg har virkelig lyst til pizza. Den er så sød. Hej, shababs. Vi sidder lige nu på et italiensk pizzeria, og jeg skal have noget pizza. Og jeg vil gerne have noget med et artiskok, fordi det fik vi der, da vi har vlogget. Var det i går? Det er i går. Ej, hvor sygt. Jeg føler, det er en uge siden, vi var i Marseille. Nej, det var der også i forgårs. Det er to dage siden. Hvorfor? Nej, det var i Marseille. Vi var i Marseille i går. Og for pizza. Vi var i Sabrona i to dage siden. Gud, jeg føler det er år siden, vi fik pizza, eller pizza, hvor vi lavede det der tog. Det var sådan, nej, det er tre dage siden. Ja, nej, det var i går. Nå, ej, hvor er det crazy. Fordi man ikke føler, man har regnet. Ja, men også fordi, at vi laver så meget, eller der sker så mange ting. Ja. Men ja, så du min story, jeg lavede? Ja, og det var rigtig skrevet. Ja, så vi snakker hele tiden om, hvordan man bare lige kommer. Vi føler ikke, vi gør noget. Nej. Vi føler bare, at vi sidder på en bænk, og selvom så er vi bare knips tidsmaskine. Det er om natten, dem sejler. Ja. Skal vi lige på mål? Så har vi fået pizza. YouTuberne på tur. Klokken den er 9 eller andet. Altså jeg ved ikke. Her var jeg virkelig træt. Og at jeg synes, at jeg vil ikke op og hoppe i seng. Så det har jeg tænkt mig at gøre nu. Man kan bare mærke nogle gange, at man sejler. Der kommer også nogle waves. Første dag synes jeg, det var slemt. Der synes jeg virkelig, der var storm første nat. Så dagen efter den der storm, der var jeg virkelig wavy. Efter det, så synes jeg faktisk, at jeg ikke har kunnet mærke så meget. Heller ikke, når man er på land. Det var også det første dag, da man kom på land, der var meget sådan, shit, det vælger meget. Men jeg tror, det var på den der storm, og man bare havde livet sådan her. Ej, jeg gider slet ikke væk fra den her båd. Jeg synes, det var fucking nice. Jeg synes, det er en så fed måde at rejse på. Altså sådan uden pis. Jeg er virkelig overrasket over, hvor meget jeg synes, det er en fed måde at rejse på. Og så er det bare fedt, at man går i seng i Marseille, så vågner du op i Barcelona. Som om du ikke har, altså du gør ikke noget. Du gør det bare. Det er mega nice. Nå venner, jeg vil egentlig hoppe i seng og slutte den her vlog af. Jeg skal heldigvis igennem nu. Jeg vil være rigtig ærgerlig, hvis turen allerede var slut nu. Fordi at, som sagt, så synes jeg, det er så grineren det her. Altså, det er en sjov oplevelse. Det er bare det, jeg prøver at sige. Det er sjovt det her. Jeg er ret sikker på, at Louise, hun vlogger alle dagene. Eller i hvert fald de fleste af dagene. Så hvis I gerne vil se lidt mere af turen, så kan I også se hendes video. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at I har det godt. Og at I synes, det var hyggeligt at se med på den lille travel vlog. Hej hej.